Endelig. Velkommen. Fedt endelig at møde dig. Jeg kan forestille mig, at du lige nu føler dig lidt som Alice i Eventyrland. På vej ned gennem hullet. Det kan man godt sige. Jeg kan se det i dine øjne. Du ligner en, der har glædet dig hele året, og ikke har sovet det sidste døgn i bare spænding. Tror du på skæbnen? Nej. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke lide tanken om, at jeg ikke selv har kontrollen. Jeg ved præcist, hvad du mener. Lad mig fortælle dig, hvorfor du er her. Du er her, fordi du kan noget. Fordi du gør noget rigtigt. Du kan ikke forklare det, men du kan føle det. Du har følt det hele livet. Det er som om, der er noget, du skal. Du ved ikke rigtigt, hvad det er, og det nærer dig som en torn i din side og driver dig til vanvid. Det er den følelse, der har bragt dig til mig. Ved du, hvad jeg taler om? Hygge? Vil du gerne vide, hvad det er? Hygge findes overalt omkring os. Selv nu i dette lokale. Du kan se det, når du kigger ud over deltagerne. Du kan fornemme det, når du går ind ad døren, når du sætter dig foran computeren, eller når du fragger din modstander i bedste stil. Det er den verden, du har valgt at leve i 48 timer. For at skærme dig mod solen. For at skærme dig mod sandheden. Hvilken sandhed? Ja, du er en gamer. Som alle andre derude bliver du født til det. Født til en lidenskab, du ikke kan lugte, smage eller røre. En lidenskab i en anden virkelighed. Desværre kan man ikke forklare, hvad hygge er. Man er nødt til selv at opleve det. Det er din sidste chance. Efter det er der ingen vej tilbage. Du bliver nødt til at blive og nyde 48 timers uafbrudt hygge. Hvis du tager den blå pille, så slukker vi strømmen, klipper nettet, pakker sammen og kører hjem. Og det er, som om du aldrig har været her. Men hvis du tager den røde pille, så holder vi lyset dæmpet, strømmen og nettet kørende og viser dig, hvad hygge virkelig er. Husk, alt hvad jeg tilbyder er rammerne. Du skal selv gøre det hyggeligt. Følg med mig. Netværk. Er vi online? Klar og afventer. Strøm. Er vi klar? Vi kører på 70% belastning. Klar til at starte. Lad os så komme i gang.
Mine damer og herrer, det er med stor fornøjelse, at vi kan byde velkommen til Danmarks største og hyggeligste LAN-event. Velkommen til Netparty Fyn. Velkommen til NPF 14.